coach, når det er anden hånd spiller. Men det er det, Jadir. Ja. Sådan der! Godt, Nikolaj! To gammeldags toghyler virker. Ja, det var det, han havde fået videre, han skulle lave. Kanon! Ligesom vi aftalte. Vi skal lave det med den der. I stedet for indersiden nogle gange. Fordi